I dag vil jeg præsentere webinaret. Jeg hedder Michael og er teknisk rådgiver hos Fronius Danmark. Og lige bag ved mig her i teknikken, der har jeg min gode kollega. Yes. Lad os flux gå i gang med at kigge på dagens agenda, hvor vi vil snakke om optimering af energi. Og så vil vi dykke ned i Fronius Reserva, der er Fronius' eget batteri. Og så lige kigge på, hvad vi har af hybridinverter og andre batteri-samarbejdspartnere. Så har vi Fronius Ohmpiloten, og så er det jo det, vi har nogle IO-porte på inverteren, for en kort snak om, hvad de kan gøre. Og så har vi også mulighed for at optimere med vores wattpilot elbilsladeren. Og ikke mindst så er vi jo rigtig glade for at have nogle tredjeparts samarbejdspartnere, som også kan bidrage til optimering med et Fronius solcelleanlæg. Så har vi Energy Cost Assistant, som er Fronius' svar på intelligent styring. Og vi har overvågningsportalen SolarWeb. Vi også lige dykker kort ned i for at se, hvad kan man få ud af det. Afslutningsvis så vil vi lige kigge forbi, hvad vi har af kommende webinarer, da det her jo er en tredje afsnit af en serie på 5 webinarer, som vi har kørende her, så alle kan få gavn af at få information om, hvad Fronius-produkterne sådan set kan, og hvad samarbejde vi kan. Til sidst så tager vi spørgsmålene, som sagt, og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Optimering med Fronius er ikke bare det, at vi har inverteren, og så er den tilsluttede solcelle modulerne op på taget. Nej, vi har simpelthen en palette af andre muligheder, vi også kan byde ind med, og som jo optimerer tingene, som du ligesom har noget, der kommunikerer med hinanden, og der er bygget op til den slags der. Vi skal jo kigge ind i en fremtid, hvor der er reducerede elafgifter, og det betyder, at behovet for at opbevare den energi, som solcelleanlægget har produceret, den er endnu større. Det er ikke bare at så kigge på, hvordan salg til og fra dit anlæg ud til det offentlige elnet og tilbage igen, hvordan det kan være rentabelt. Nej, den absolut mest rentable løsning er, at du får kigget hele din installation igennem, og der bliver kigget på, hvordan man kan optimere det. Der kan være opvarmning af vand, for eksempel. Altså vi skal kigge på andre muligheder end lige præcis elektrisk opbevaring. Og så skal vi også arbejde i at flytte det tidspunkt. For nogle ting, du ligesom prøver at sige, at mit ventilationsanlæg skal måske ikke køre om natten, men det skal køre i dagtimerne og ventilere, mens solen er der, så der bliver brugt direkte strøm. Og vi skal også kigge på, hvordan overledes med dit batteri, hvordan vi så kan flytte dagsproduktionen fra solcellerne til nattetimerne. Og lige sådan er der andre muligheder, vi skal dykke ned i. Første punkt, vi kan gøre, det er at tilkoble et batteri til vores solcelleanlæg. Og her har vi så Fronius Reserva-batteriet, som er et modulært design. Det vil sige, at du kan bygge det op fra at starte med 2 batterimoduler, der svarer til 6,3 kWh, og så ellers udvide det til hele 5 moduler i et tårn, så du opnår de her 15,8 kWh
lagerkapacitet. Men når det så er nået den lagerkapacitet på de 15,8, så har man faktisk muligheden for at gøre det 4 gange i alt, således at der er 4 tårne, der er parallelkoblet, og med en kapacitet, en tankkapacitet, energitankkapacitet helt op til 63 kWh. Det, som jo er en ideel løsning for lige præcis Fronius reservebatteriet, det er, at det kræver ingen samleboks. Der skal simpelthen ikke være sådan en ekstra kasse, der samler alle ledningerne fra de 4 tårne, eller hvor mange tårne man nu vælger at have, op til de 4. Når man nu kigger på sådan en løsning som det her batteri, så har vi jo selvfølgelig også med noget kemi og noget forskelligt at gøre. Her i det her tilfælde har vi jo valgt at benytte os af batterikemien, som er lithium-jernfosfat. Og det har vi, fordi det har en utrolig høj sikkerhed. Og ikke mindst med det, så har vi også designet batteriet efter nogle standarder og nogle certifikater, som gør, at batteriet har utrolig høj sikkerhed. Vi kan for eksempel nævne Østrig, hvor Fronius kommer fra, og Belgien, hvor de stiller nogle enormt høje sikkerhedskrav, og dem skal vi jo naturligvis kunne leve op til også der. Så derfor så er det et ideelt og sikkert batteri også at installere i Danmark. Jernfosfatbatterierne har en lang levetid, og ser vi i forhold til NMC-batterier, altså nikkel, kobolt, mangan batterierne, så har vi en endnu højere sikkerhed i forhold til den slags også. Går man hen og kigger på effektiviteten, så er vores valg, det er et højvoltsbatteri, og det har vi valgt simpelthen, fordi vi typisk ser, at højvolts- eller lavvoltsbatterier er mere reduceret i kapaciteten, og netop fordi, at de bliver udsat for en højere strøm, og når man gør det, så kan man også risikere en større risiko. Altså man anstrenger cellerne meget mere, og derfor har vi valgt at køre med højvoltsbatterier, så vi endnu en gang øger sikkerheden og også øger kapacitetsmængden til jer i de her batterier. Når det er sagt, så har vi også det, at hver celle inde i kasserne her, der ligger der jo battericeller, og det, ja, nogen vil måske betegne det som små vandballoner, og der handler det sådan set om, at de her små vandballoner, de er ligeligt fyldt alle sammen, at der ikke er en enkelt ballon, der ligger halvt fyldt, og på den måde har en skæv fyldning, og det ødelægger kapacitetsmuligheden i batteriet og den slags her. Så der er vores BMS i batteriet, altså den øverste computerenhed, der styrer ladning af batterierne, den sørger for konstant at balancere cellerne med hinanden. Det betyder også, at har man valgt at starte med, lad os sige, 3 moduler på 9,5 kWh, og sidenhen ønsker at udvide, ja, det kan være, at man konstaterer, at man skal helt op på 15,8, jamen så er det utrolig nemt at installere den udvidelse, hvor batterierne kan simpelthen balancere sig selv, og det kræver ikke forudgående arbejde og øvelser, man skal gøre, inden at installatøren kommer og udvider med 2 batterimoduler mere, for eksempel. Det kan han gøre hurtigt og nemt. Batteriet er også designet således, at kabelføring kan gøres nemt og skjult. Der er kabeltilslutning i batteriets højre side, som vi ser det her på billedet. Og det kunne være, at man skulle over i venstre side med ledningerne for at komme hen til inverteren, eller hvad ved jeg, hvad der nu er. Og det kan føres skjult og pænt i
kapslingen, der er rundt langs batteriet, så det også ser pænt ud på den måde der. Batteriets software kan let opdateres via SolarWeb, lige så vel som man opdaterer inverteren på en utrolig nem og hurtig måde via SolarWeb, som er overvågningsportalen. For at man ligesom har en indikation om batteriets tilstand, kan man sige, der er 5 grønne lamper foran på den. Den ene lampe, den indikerer, hvorvidt batteriet er i drift og lader eller aflader. Og så er der 4 andre lamper, som blinker og indikerer, hvor mange procent at batteriet er ladet op. Det vil sige, de 4 lamper indikerer hver 25%. Så på den måde kan man have en idé om, at batteriet er fyldt 50-75%, eller er vi over de 75% til 100 i ladning. Ja. Så der var den næste. Yes. Det er jo netop det her med de her hybridinverter og batterierne. Hvad har vi af muligheder? Vi har Gen 24 Primo, som er den etfasede invertermodel. Og nu er der nogen, der sidder og tænker her, der står 3-6, men kan det nu også passe? Ikke helt, for i Danmark må vi jo kun installere etfase inverter, der er op til 3,6 kW. Så har vi Symo Gen 24 Plus er trefaset inverter, og den kan fås fra 3 til 12 kW. Og ikke mindst så har vi også Verto Plus, og den vil så være fra 15 til 33 kW. Nogle vil måske tænke, jamen jeg skal bruge noget helt op på 50 kW eller lignende, men så kan man kombinere flere invertere til at nå det mål. På billedet ser jeg også et smart meter, og det er en enhed, der også kræves for at have et system med batteri til at fungere. Så det er ikke kun batteriet og inverteren, der skal til, men også smart meter. Grundlæggende har vi den holdning, at smart meteret skal til, uanset om du har batteri eller ej. Det vil øge en stor grad af dit selvforsyning, altså og din måde at kunne bruge strøm på, for et langt større overblik over det. Hvad angår batterier, så har vi ud over vores eget reservebatteri, Fronius Reserva, så har vi også batteri fra LG Flex, og så har vi det velkendte BYD-batteri, som fås i henholdsvis HVS-modellen og HVM. Når vi har fyldt vores batterier, som er en kemisk-elektrisk mulighed, så kan vi kigge over på og hylde nogle andre lagre i form af vandtanke. Og der kan vi bruge vores OhmPilot, som er den her lille boks, der kan installeres selvstændigt ude ved en varmvandsbeholder, eller hvad man nu måtte have. Til kunne det være, at man var så heldig at have en 300 liters brugsvandstank, og der kan varme op. Og den styrer sådan set et op til trefaset varmelegeme fra 0 til 10 kW. Og hvordan skal det så forstås, når der står 0 til 9 kW? Ikke 10, men 9. Det er simpelthen fordi den er variabel i sin måde at arbejde på. Her i grafen, som I ser oppe til højre, der kan I se, at det røde område er egentlig det område, hvor OhmPiloten arbejder. Og den røde linje i det her, det er temperaturen i vandtanken. Og der kan vi se, at efterhånden som der bliver afsat solcelleenergi ind i tanken, så stiger temperaturen, og her har vi så et
Jeg gætter, at det er en 80 graders varmt vand, der er blevet sat som et sætpunkt, og ligesom det rammer det punkt, så slukker OM-piloten med at varme yderligere op. Den grønne areal, eller grønne del af grafikken, det er så batteriet, der lades op, det er det kemiske batteri, og da den grønne linje, I har, den ligesom er stigende i starten og rammer toppen, jamen så slukker batteriet og siger, nu er jeg helt fyldt, og det er så herfra, at OM-piloten tager over og varmer vand op. Nu nævnte jeg godt nok, at man kunne have en 300 liters tank. Det er ikke kravet. Der er jo nogen, som har måske et parcelhus, hvor en 300 liters tank ikke lige passer perfekt ind i bryggerset. Men der hænger i forvejen et gasfyr, og der ved jeg, at tanken, kedlen i sådan en gasfyr, den kan fås med en elpatron, der også kan køre og styres af OM-piloten her. Så det er også en mulighed for bare at have opvarmning på den måde. Den erfaring, vi har med OM-piloten, er, at hvis vi holder det op imod gasfyrs eksemplet, så skal de ikke fyre med gas overhovedet fra start marts og til sidst i oktober, hvor radiatorvand for eksempel ikke er noget, man bruger længere. Så det kun er brugsvand, og så vil OM-piloten tage over og varme brugsvand op hen over hele sommerhalvåret. Og så først fra oktober til marts, så vil gassen træde ind og tage sig af opvarmning af centralvarme, og eventuelt også det brugsvand, som OM-piloten ikke formår at varme op i løbet af dagen. Så kan de to stå og supplere hinanden på det område i hvert fald. Den kan også være en rigtig god alternativ til solfangere. Vi har set rigtig mange eksempler på, at på trods af at solfanger sådan set har en højere effekt varmemæssigt, så er der dage, hvor solens termiske varmeeffekt er ikke særlig høj, kontra det elektriske, der er i energi, der er i fotonet, som kommer fra solen. Og det gør, at solcellerne rent faktisk på en sløj dag kan varme vand op, som solfangerne så ikke kan gøre. Så det er oftest set, at de gør faktisk et højere og bedre arbejde på de kedelige dage, solskinsdage. Og så samtidig med, så har man også elimineret kogningsproblemet, som man har i solfangeranlæg, hvor man, jeg kender nogen, der har gulvvarme kørende på fuld fart om sommeren for at overhovedet kunne aftage den mængde af solfangerne producerer. Det problem har man ikke, hvis du vælger at køre det med en OM-pilot og via solcellerne, fordi når vandet har opnået den temperatur, man har sat det til, jamen så slukker OM-piloten, og der er ikke nogen problemer med overkogning. Så det er på flere måder en udmærket optimering, man kan have her. Så kan man også have andre situationer, hvor man skal kunne tænde og slukke noget, end bare lige et varmelegeme, som OM-piloten kan. Der har vi også klimaanlæg, ventilationsanlægget. Det kunne være, at man skulle starte noget køling i dagtimerne. Det kunne også være en elbilslader af fremmed karakter. Det behøver ikke at være en Fronius elbilslader i den her forbindelse, men at man giver den simpelthen en puls fra vores IO-porte, så kan den drive tingene. IO-portene er indbygget i inverteren. Der er 4 stykker af slagsen, og det gør det nemt for installatøren at føre kabel frem til noget udstyr,
Det kunne for eksempel også være en situation, hvor varmepumpen er det, der hedder SG-ready. Og så hvis den er det, så kan IO-portene kobles til og styre varmepumpen. Altså det vil sige, at varmepumpen får et signal fra IO-portene og tvangsstartes så for at benytte sig af overskudsproduktionen fra solcellerne. Ja, der ser vi jo en graf her, for eksempel hvor vi bruger IO-portene til at tænde det her trefasede varmelegeme, som ikke skal køre trinløst og variabelt, men bare tændes direkte. Det kunne være i en større fabrik, hvor der er brug for varmt vand i større mængder, at man tænder et stort varmelegeme, og så efterhånden, som der er mere og mere overskudsenergi, så tændes varmelegeme nummer 2, og herefter nummer 3. Grafen ned til højre, der ser vi, hvordan at varmelegeme 1 kan tændes. I det her tilfælde har man valgt at illustrere det med en etfaset varmelegeme, og det kører stort set hele solperioden igennem. Og så har vi lige en formiddagssol, der gør det godt, så der kan varmelegeme 2 tændes. Og hen på eftermiddagen, der er det lige en periode, hvor det også er mere ideelt, så der er en kort periode, hvor varmelegeme 3 kan tændes. Og på den måde der kan man variere, hvordan man får gemt sin egen produktion på den her måde. Det kunne også være andre løsninger, man valgte at styre på den her måde med at tænde og slukke for nogle relæer, der kan bruge energi. Det kunne også være kølerum, der skal køle ekstra ned, for så at være ekstra koldt, så det varmer op igen i nattetimerne eller et eller andet, så det til den temperatur, det minimum må være. Energioptimering kan man også foretage med wattpiloten og lade sin elbil med overskudsproduktionen fra sit solcelleanlæg. Der er indstillingsmuligheder inde i wattpiloten, der kan gøre det helt automatisk. Du skal bare sørge for at have bilen koblet til og sat den i eco-mode, så klarer systemet helt af sig selv resten. Der har vi så set en stribe eksempler på, at det er jo så gået ud over husbatteriet, man har installeret i huset, og det går jo ikke, at det bliver ladet af på bilen, og det skal så holdes kun til forbruget i huset, og det kan man låse i Fronius wattpiloten, således at elbilen ikke ligesom overtager den gode strøm, der ligger på husbatteriet, og har drænet det til nattens forbrug, hvor man lige pludselig kan risikere at skal købe det dyrt hjem. Alt det her kan du jo så få et rigtig fint overblik over i SolarWeb, og det kommer jeg lige ind på lidt nærmere senere. Tredjepartsløsninger. Fronius, vi tænker sådan set, at vi gerne vil arbejde sammen med andre mennesker eller andre løsningsskabere, og det kan vi gøre blandt andet ved hjælp af API'er, og vi har også Modbus TCP, som værende en løsning, at man kan kommunikere med andre produkter. Det kan være varmepumper og lignende systemer. Længere nede ser I også eksempler på, at vi faktisk kommunikerer med Solar Manager, og LoxOn er måske knap så kendt et mærke her i Danmark, men det er i virkeligheden et rigtig, rigtig godt produkt, hvor de har mange muligheder, og de øger hele tiden løsningsmulighederne til at kommunikere. Lidt ligesom Home Assistant og andre KNX. Evishine har også løsninger, de kan hjælpe med i hvert fald på det her.
SolarWeb er som sagt også et værktøj, I kan bruge til at få mere overblik over tingene, så I kan optimere endnu mere. Og jeg har været inde omkring og snakke om, at varmepumper de kan være SG-ready. Det skal man selvfølgelig lige ind og kontrollere. Der er også muligheder. Bosch varmepumper for eksempel, de har et modul, man kan tilføje til deres varmepumper, og så kan Fronius-inverteren kommunikere og styre Bosch varmepumpen via Modbus-forbindelsen, der er etableret. Energy Cost Assistant er Fronius' svar på en intelligent styring, hvor den tager højde for vejrudsigten og elpriserne, batteriets kapacitet og helbred, og ikke mindst dit forbrugsmønster går den ind og kigger på, og på den måde regner den frem til, hvordan at den kan optimere brugen af dit batteri kontra den overskudsproduktion, der er fra dit solcelleanlæg og elpriserne. Så det optimerer økonomien for dig i hvert fald. Udover at ECA kan de her ting og kun koster premium abonnement i SolarWeb, så har vi også mulighed for der er tredjeparts løsninger af de her AI-muligheder, der er på vej ind, og der vil være løbende webinarer her i det første har vi allerede her den 10. november, så der har du også noget at glæde dig til. Jeg lover at fortælle lidt om SolarWeb, om hvordan du egentlig kan analysere lidt i det. Og på billedet her, der ser du både ohmpilot og batteriet være ladet op på forskellige tidspunkter. Der kunne også have været måske ladning af en elbil ind imellem de to, men det er igen hele tiden at kigge på, hvordan kan jeg lade de her ting op på fornuftig vis, og holde det op imod forbruget. Der er måske et forbrug der klokken lidt over 7 om morgenen, halv 8 stykker, der stikker højere ud end solcelleproduktionen. Det kunne måske være noget, man kunne gå hen og sige, kan det flyttes til klokken 10, og så på den måde det at være bedre dækket. Men det er et spørgsmål om analyse, og man kan også gå ind her og se, at fra 9, halv 10 stykker og så frem til klokken den er cirka 12, der har der været en del strøm, der er solgt ud på elnettet. Der kunne man måske have startet en vaskemaskine og en opvaskemaskine og tændt brugt strøm på det tidspunkt. Og det er der, hvor vi har det med, at et smart meter kan hjælpe med at øve en i at have en bedre elektrisk adfærd, plejer at kalde det. Så du kan se på den måde, at nu er det nu, at jeg skal gøre en handling. Den er i hvert fald nem og billig, at man selv går hen og tænder for opvaskemaskinen, kontra at man måske har en masse elektronik, der skal til at gøre arbejdet for en. Der er nogle ting, man kan gøre helt af sig selv.